De har virkelig slidt i det. De skal hjem nu. Eller, det er jo musikere. Så de kører jo hele natten igennem. De skal ud nu. Det tror jeg. De skal ud i byen, og jeg tror, det der sker, er, at de damper en eller andet sted. Møder nogle andre aliens, og hvis man giver dem en drink, kan det godt være, at de giver et nummer. Det lyder måske lidt anderledes. Der ligger en kantina hernede.